Jamen, jeg har en idé. Hvad med, at vi leger denne her leg sammen med alle børnene? Ja, men det kræver jo så måske lige, at vi får lidt hjælp. Til at starte med, så skal vi jo have noget klædt ud tøj, ikke også? Har du en klædt ud, Kasse? Måske? Aha. Der var den. Øj, den er stor. Skal vi lige hive den frem en gang og se, hvad der gemmer sig dernede? Wow, hvor har du mange ting. Og se lige den her. En fin prinsekåbe. Hvem skal man være prinsen i dag, hva'? Det skal du? Okay, så Rasmus vil gerne være prinsen. Men ved du hvad, så får du da lige denne her sådan fine prinsekåbe på. Så skal du bare lige have bundet en sløjfe her foran, ikke? Ja. Så bliver den nemlig rigtig fin. Ej, hvor er du flot, klub. Men der mangler et eller andet, gør der ikke? Hvad er det, der mangler? Noget på hovedet? En krone? Du finder lige en krone til dig. Der var glat. Jeg har en krone til dig her. Sådan der. Så er du da ellers lige en rigtig prinsebasse, hva'? Men så skal vi jo bruge en konge. Er der en her i dag, der kunne tænke sig at være kongen i vores historie? Ja. Hvem tør at være kongen? Du tør at være kongen? Kom op til mig. Goddag, herr konge. Ved du hvad, så får du sådan en fin kongekrone på her. Og så skal du faktisk herover stå ved siden af Rasmus. Og så kan det være måske, at du skal have det der i hånden, der er sådan et scepter, så kan du se, det er dig, der bestemmer. Og en fjer i den anden hånd, så er den rigtig fin. Så skal jeg bruge en dronning. Hvem kunne tænke sig at være dronningen? Vil du komme her og være dronningen? Goddag, dronning. Kom du herover. Så skal du stå ved siden af kongen. Og så skal man selvfølgelig have sådan en fin dronningkrone på. Sådan der. Ej, hvor er I fine. Er det ikke fint, Rasmus? Jo. Og så skal jeg bruge 2